Ladies and gentlemen, velkommen tilbage til My Team-serien, hvor Zero Rewinds holdet skal forsøge at gøre comeback efter det sidste løb. Og det var ikke just nogen succes. Vi havde lave forventninger, men stadigvæk. Jeg lå allersidst det meste af løbet. Jeg ender dog løbet på en anden sidste plads. Og min britiske teammate, som jeg har signet til holdet, han kom på en tredje sidste plads. Så vi fik anden og tredje sidste pladsen. Så nu er vi altså tilbage, og det er i Saudi-Arabien. Og vi har skrevet under med en sponsor, som altså forventer 15 konstruktørpoint i løbet af sæsonen. Så vi skal have skrabet samlet set mig og ham 15 point sammen til vores hold i løbet af sæsonen. Indtil videre har vi fået 0. Så vi skal have gået efter nogle 10. pladser eller et eller andet deromkring, bare lige for at få lidt point. Okay. Jeddah, Saudi-Arabien. Lad os se, om vi kan få sat en god tid her. Og der er altså ikke noget med at holde tilbage, der er ikke noget med at køre forsigtigt, det har vi simpelthen ikke råd til, fordi vi skal simpelthen derudad. Vi kæmpede hårdt mod Latifi og Albon i det første Grand Prix. Jeg håber på, at vi kan lægge dem bag os i det andet Grand Prix, simpelthen at både mig og min teammate, vi kan etablere dominans over de boys og køre lidt fremad i klassementet, men lige nu da. Der ligger vi altså og sutter lidt ned på de aller bagerste placeringer. Her hvor vi kører over målstregen, og vores tid den er officielt begyndt her. Whoop. Oh wow. Og jeg er jo igen vant til at køre min Red Bull racer på den her bane. Jeg kan godt mærke, det er noget lidt andet her. Så det skal jeg lige vende mig til. Okay, kommer vi ind i chikanestykket. Hugger lige banden der, og så går den anden vej. Jeg synes faktisk, vi er okay fart på her. Nej, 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 nej. Apropos at hugge banden, den fik der vist en lidt for stor krammer. De var noget skidt det der, mand. Hvad fanden er det, jeg laver? Helt seriøst. Max Verstappen, a.k.a. Red Bull. Nu når vi snakker om den, når man snakker om solen. Så skinner den sgu. Han sætter lige fastest lap time. Det er ikke en tid, vi kommer i nærheden af at røre. Det tror jeg ikke på. Men ved du hvad? Jeg gør mit bedste her. Der er så mange sådan, altså chikane, wow. Der er så mange chikanezoner her, hvor man skal svinge frem og tilbage, frem og tilbage. Her, hvor vi allerede har bombet vores frontving i den første lap. Men jeg kører så virkelig også satset. Jeg prøver bare at lave en one-shot qualifying med så god en tid som overhovedet muligt her, hvor vi skyder ind, og vi kører som en P-spider på kokain. Vi er helt oppe at køre, vores puls skal lige falde lidt ned. Jeg ved godt, at jeg er en presset mand. Jeg gør alt, hvad jeg kan for ikke at få en sidste plads. Det gør jeg til chancer, og det gør altså, at vi har en ekstra opgave til vores pithold allerede, fordi vi har simpelthen smadret den her bil. Her, hvor vi kommer ind på de sidste sving inden målstregen. Og jeg glemmer endda at slå DRS til super. Vi har sat fastest lap, så glem det, jeg sagde omkring Verstappen. Vi har faktisk sat den hurtigste omgangstid. Men det er kun lige indtil videre på dagen. Jeg tror bestemt ikke, at vi kommer til, og jeg tror ikke på noget som helst i top 10, det tror jeg ikke på. Men lad os nu se, hvordan det her det udvikler sig. I det første Grand Prix, der startede vi anden sidst, vi var kun foran Latifi, og det var også sådan, vi sluttede løbet, kun foran Latifi. Men lad os nu lige prøve at se i den her, om det kan være anderledes. Wow, vi starter højt op! Wow, vi er endda den højeste dansker i feltet. Vi ligger over Magnussen også. Hvor er det frække sager, altså. Zero Rewinds Daddy ligger altså lige der. Sindssygt tid, vi får sat. Vores teammate ligger 17. Og det er en rigtig fornuftig start. Vi har kørt rigtig hurtigt i dag. Vi satte dog også lige lidt for meget nok. Vi kom til at banke lidt ind i nogle bander og noget, men whatever. Vi sætter en rigtig, rigtig fornuftig hurtig tid her. Så er spørgsmålet, hvor meget vi kan holde på den her, hvis vi kommer... Jeg mener, det er en top 10, man skal inden for at få et point til vores konstruktør championship. Og ja, der er jo ingen chance, om jeg kommer til at deltage i altså selve drivers championship, om hvem der kommer til at vinde det her, det gør jeg ikke. Men jeg vil gerne have bare et enkelt eller to point til mit hold, til Zero Rewinds holdet. Især efter, jeg var sådan en skuffelse i det første løb, hvor jeg bare lå på sidste pladsen nærmest hele løbet, og alt gik galt. Jeg crashede, pitten lavede fejl, jeg tog chancer, som gik af helvede til. Jeg håber bare, det her andet løb, det kan blive med en anden hat på. Optimismehatten, okay? Begejstringshatten, hvor at vi kommer til at gøre nogle gode ting. Jeg håber selvfølgelig, at I vil like den her video, hvis ikke allerede I har gjort det. Vi skal godt og grundigt i gang med løb nummer 2 i My Team. Lad os gå til race, hvor vi har 13 laps foran os i Saudi Arabia. Jeg satser, tror, håber, forventer, at det går bedre, end det gjorde i Bahrain.
Men nu må vi se. Altså, jeg kan jo godt bare håbe på, at tingene bliver anderledes, men det er absolut ikke ens betydende med, at de bliver bedre eller anderledes. Så lad os se her. Vi starter altså på den 7. Jeg er bange for, at vi kommer til at sætte et par pladser over styr efter de første par sving. Men lad os nu se, om vi kan være trælse og fylde meget på banen og undgå at blive overhalet for meget. Leclerc ligger 1'er, Verstappen ligger 2'er. Ferrari og Red Bull, som vi kender det, her i 22-sæsonen. Intet overraskende der. Og så er der de to andre kører fra Ferrari og Red Bull. Og så de to Mercedes kører. Og der ligger jeg altså. Oldtimer. Det er mit øgenavn. Gamle mand. Fedt mand. Jamen, lad os give den noget gas. Jeg skal holde clutchen inde den her gang. Det gør jeg. Jeg giver den noget gas, og lights out, here we go. 7. pladsen i fuld effekt her. Eller hvad? 8. pladsen. Here we go. Hamilton ligger. Jeg kommer faktisk til at ligge horribelt. Jeg ligger jo på en inderside. Hvordan kommer jeg nu sådan til at kunne presse mig ind her? Oh my god, vi kommer til at ligge rigtig sketchy her. Og så kommer vi på en yderside her, selvfølgelig. Wow, vi ligger lige bag Hamilton. Det er faktisk rigtig frækt. Vi ligger på 7. plads. Og alt er faktisk rigtig godt. Vi bruger lidt... Ah, hvis vi bruger ikke overtake ind i det sving her, det er helt sikkert. Så kommer vi til at banke op i Mercedes-bilen. Det skal vi ikke ønske os. Og Hamilton kommer noget bedre igennem den her første chikane, end vi gør. Men vi har meget fart på her. Vi skal passe på den frontving der. Vi satsede frontvingen i qualifying. Det har vi ikke råd til her. Hvis vi gør det her, så er det et ekstra pitstop, og det er massevis af sekunder, vi kommer til at miste på det. Så vi skal ikke risikere nogen som helst frontving her. Vi skal til at bremse her. Jeg bremser lige lidt tidligt, for jeg skal ikke banke op i Mercedes-bilen. Det er helt sikkert. Mercedes-bilen presser faktisk Perez deroppe i Red Bull-raceren. Alright. Rigtig fornuftig start fra os her. Bremser hårdt ned her. Rammer chikanen helt horribelt. Vi har en lige i røven af os her, som prøver at udnytte det. Det er Alonso. Alonso, som jo også var langsom i sidste løb. Han er altså også hurtig i det her løb. Spændende sager. Han ligger faktisk og overhaler mig her. Han kommer på en inderside. Jeg tør simpelthen ikke at forsvare den. Vi er alt for højt op i fart, og jeg kender ikke banen tilstrækkeligt. Jeg kørte den selvfølgelig i My Driver, men jeg føler mig ikke sikker i de her chikanezoner her. Og jeg skal ikke have en bumpet op bil, hvor jeg kommer til at miste det ene og det andet. Men jeg kan godt se, at jeg bliver nødt til at bruge noget overtake, hvis jeg vil forsvare den her position her. Men det vigtigste for mig, det er bare ikke at skade bilen her, hvor vi kommer til at forsvare placeringen alligevel uden at bruge overtake. Jeg bruger overtake ud af det her sving her. Tsunoda ligger lige bagved os. Leclerc sætter hurtigt til omgangstid. Her kommer Tsunoda er kørt ind i mig eller banden eller dets lige og skal altså en tur i pitstop. Og sådan eliminerer man altså en modstander lige der. Kommer ind i det her lidt farlige stykke. Vi presser faktisk Alonso her. Vi har Bottas bag os nu. Spændende sager. Går meget bedre end det første championship allerede. Vi følger meget bedre med, end vi gjorde i det første championship. Det er nok også fordi computeren også kører lidt mere stille og roligt i den her bane, fordi der er så mange chikaner, og det er bare så svært at holde sig op på modden. Her vi har rigtig meget fart på her. Hvad så Alonso? Jeg skyder simpelthen ud her. Vi bruger overtaken. Alonso kommer til at ligge her. Han presser sig ind mod banden. Jeg bremser lidt før tid her. Ja, jeg er meget bekymret, som I godt kan se. Jeg skal ikke tage nogen chancer. Chancer var det, der gjorde, at vi fik en anden sidste plads i sidste løb. Det var chancer. Det var dumme fights, hvor vi kunne have prøvet at tage ham clean. Og så engagede vi i dumme fights, der gjorde, at vi crashede. Vi kører Zero Rewind. Holdet hedder Zero Rewind. Jeg skal ikke ud i nogen crashes. Jeg skal ikke sætte det her løb over styr på en eller anden dum fejl. No sir. Jeg har ikke brugt en eneste rewind endnu. Og jeg har ikke tænkt mig at begynde på det. Here we go. Alonso. Hvem har vi efter os? Bottas, men der er langt ned. Vi sidder altså på en 8. plads her, og det er vi så tilfreds med. Hvis vi holder den her 8. plads, så er der point til Team Zero Rewinds, og det synes jeg er... Hvis vi kan få det allerede i løb nummer 2, nogle point i Konstruktør Championship, det ville være fantastisk. Her hvor Bottas han ligger og sniffer lidt, vi bliver nødt til at blive mere aggressiv med den der overtake button, fordi vi har en Bottas her. Og nu er DRS også enabled, og det gør altså, at Bottas med et halvt sekund op til os, han kommer til at kunne bruge DRS'en. Og det betyder ultimativt, at vi kommer til at føle, at han ånder os i nakken, hvis ikke snart vi træder på den speeder og får brugt noget overtake. Bottas. Lidt mere afstand ned til ham heldigvis, kommer ind i den næste chikane her, som jeg har fået lidt mere styr på. Vi kører godt nok meget tæt langs banden her. Wow, de her chikaner, de er altså tricky. Prøv at se, så mange af dem der er, mand. Jeg synes faktisk, vi kommer rigtig godt igennem den der chikane, og vi skyder ud med overtake. Det var også her, vi voldede problemer for Alonso sidste gang. Vi skyder ud af slipstrømmen. Vi er lidt mere aggressive den her gang, men nej, vi kan lige nok ikke være der.
Alonso føler 100% presset. Vi har overtaget på ham. Vi har slipstrømmen. Men den her zone er sketchy at overhale, hvis du spørger mig. Bremser en lidt god tid her. Ja, det er farligt. Det er rigtig farligt. Her er der altså ikke meget plads. Kommer til at bombe en lille smule ind der. Har god plads ned til Bottas. Og vi kigger altså på den syvende plads der. Men vi skal gøre det sikkert. Vi skal ikke gøre det i et eller andet vanvidsduel, hvor vi sætter alt over styr, bare for at få en placering mere. Det er så hellere at beholde 8. pladsen. Og prøve at se, om vi kan følge med feltet her. Her jeg sveder. Hold det. Der er godt nok også varmt i dag, men jeg sveder også, fordi at det her det er intenst. Jeg slår overtaken lidt sent til her. Det kan jeg egentlig godt tillade mig at gøre noget tidligere her. Det er et meget langt lige stykke, det skal jeg huske. Stykket inden vi kommer op til målstregen her igen, det er faktisk et rigtig langt stykke, hvor jeg godt kan tillade mig bare fuld smadre på overtaken. Ja, okay. Alonso, vi har noget DRS på ham, vi også skal have udnyttet. Det glemmer jeg også at bruge. Here we go. Bremse sent ind i svinget den her gang, for at få lidt mere momentum måske. Og det synes jeg faktisk, vi får. Og vi er helt oppe at kysse Bottas, eller undskyld, Alonso i nakken her. Bottas, han er langt væk. Der er ikke nogen udfordring bagfra her. Jeg kommer til at bremse lidt sent her. Og det skader min tid væsentligt. Wow. Det skader min tid så meget. Jeg kommer godt nok til at bremse sent der. Det er en fejl. Men vi følger stadigvæk med her. Kommer lidt sketchy ind i den her zone. Og her plejer jeg faktisk at være rigtig hurtig. Det er jeg ikke den her gang, fordi vi laver alle de her fejl her. Og Hamilton er i fight derop. Hvem er det, Hamilton? Det er Russell og Hamilton, der... Wow, det er simpelthen Hamilton og Russell, de to teammates, der ligger og kæmper lidt om, hvem der skal være den bedre mand på dagen. Spændende. Kommer til at køre helt horribelt ind i den her zone her. Og jeg skal godt nok til at koncentrere mig, hvis jeg vil gøre mig forhåbninger om at beholde den her 8. plads, for jeg kører så. Kører ikke så godt. Jeg håber, mit pit ikke har problemer med at sætte dækkene på i dag. 3 sekunder i det her felt, det kan nemt være 2 placeringer. Så vi skal ikke have nogen pitfejl i dag, please. Wow, jeg synes faktisk, at Alonso han begynder at glide lidt væk fra mig her. Så kommer det hurtige stykke her, skal jeg altså bruge den overtake-button, og det gør jeg. Vi har faktisk ikke nok overtake til at blive ved med at fyre den af her, men vi giver den da det overtake, vi har. 2%, 1%, ja, det er faktisk meget fint. Jeg synes faktisk, vi kommer godt igennem det sving der. Wow, Bottas lige pludselig. Out of nowhere. Har han haft DRS på os, eller hvad foregår der her? Vi er i problemer nu. Bottas angriber. Jeg ser det alt for sent. Jeg får ikke engang forsvaret placeringen. Og han bomber ind i mig. Han ligger på siden her. Jeg kommer til at få en yderside her. Men så kommer jeg ind på indersiden. Og så ligger han så bag mig. Og vi bomber godt nok hurtigt ind i hinanden. Og sikke et angreb. Han kommer simpelthen bare til at ligge forkert der. Fordi vi kommer igennem svinget. Hvor jeg altså kommer til at ligge på den bedre side. Kæmpe fejl her for mig. Jeg kan mærke presset nu fra Bottas. Jeg kører helt skrald her, for jeg kan mærke min puls stiger her. Presset fra Bottas. Her det der. Vi skal bokse herefter. Bremser hårdt ned her. Faktisk et fint sving her. Giver den lige noget overtake gas her. Og hvad siger Bottas? Hvor er han henne? Jeg tror han er lige i nabolaget. Hvis jeg skal være ærlig. Nej, det er faktisk ikke så galt. Hvor er mit overtake? Jeg har dog ikke så meget tilbage af det. Og Alonso begynder mere og mere at simpelthen glide væk fra vores synsfelt her. Jeg er bange for, at Alonso han er hurtigere. Men en 8. plads. Og vi kan følge med på en 8. plads. Hvor er det stort. Vi fik altså en anden sidste plads sidste gang. En 8. plads, det er jo... Det er en helt anden liga, vi kører lige nu her. Vi skal bare lade være med at lave fejl. Bottas, han bliver altså ved. Lad os se, hvordan det her pitstop kommer til at udvikle sig. Alright, her kommer vi i pit. Lad os prøve, om vi kan få timet den. Vi skal stoppe her om... 4... 3... 2... 1... Lidt sent, får jeg trykket der. Okay, fair nok. Please sige, at I får sat dækkene på i rimelig tid den her gang. Og det gør de. Vi får et clean pitstop. Clean pitstop. 3,1 sekunder. Det er rigtig fint. Clean pitstop. Rigtig fint. Vi får et clean pitstop her. Og der har vi Alonso foran os. Og det ser bare ud til at være et helt standard clean pitstop. Med en Alonso, der dog har 1,5 sekund på os her. Men det er fint nok. Ingen fejl i pitten den her gang. Ganske fint.
Lad os komme ud og få kørt de her dæk varme. Vi skal passe lidt på... Det er jo koldt, de her dæk her. Ej, jeg kommer til corner cut lidt her. Det er skidt. Vi bruger overtaken for fuld smadre her. Vi har 30% overtake. Den skal altså bare udnyttes her. Bremser hårdt ind i svinget. Gasser ud af svinget. Vi har rigtig meget fart på her. Overtaken. Det slår til. Alonso er en presset mand her. Hvis ikke han er en presset mand, så skal han til at føle sig som en i hvert fald. Fordi vi har møg fart på. Nej, jeg kommer til at bremse sent der. Og så er han væk igen. Kom nu. Jeg føler bare med de her nye dæk her. Jeg har noget momentum nu. Jeg føler, at jeg godt kan satse lidt her. Og simpelthen gå efter den. Det føler jeg faktisk. Jeg føler godt, at jeg kan gå efter den her. Ej, han kører godt nok lidt bedre end os her. Vi mister noget tid. Jeg har ikke mere overtake og gear desværre. Jeg glemmer at slå DRS til. Skidt. Bremser hårdt ned her. Kommer lort. Det er fint nok. Hvad så, Alonso? DRS-zone her. Jeg tror ikke, vi kan hente ham. Simpelthen. Kan vi det? Og vi er enige om, vi lå nummer 8, inden pitstops er begyndt, ikke? Der kommer Russell ud. Vi ligger nummer 11 lige nu. Og jeg går ud fra det, fordi der er nogen, der mangler at pitte op foran. Kører så rigtig tæt på Alonso her. Russell og Hamilton laver farlige ting, der er lige ved at gå ud over både mig og Alonso. Russell og Hamilton, det er helt sindssygt. Jeg kommer til at corner cut for sindssygt her. Simpelthen i frygt for at køre galt. Jeg giver placeringerne tilbage, som jeg skal. Jeg fik også advarslen med det samme, der er grønt flag igen på banen. Wow, Russell og Hamilton i en vanvittig duel deroppe, der er lige ved at køre både mig og Alonso af banen. Det er virkelig farligt det her. Også fordi jeg skulle til at overhale samtidigt, så det var sådan virkelig... Kom så lige bag Alonso her. Masser af fart. Ligger lige hans slipstrøm. Bremser lidt tidligt for ikke at lave noget helt kikset her. Kom så. Vi har kun 4% overtake her. Jeg føler godt, den kan være her. DRS-zone. Den her. Det her bliver butikken, vi satser her. Her der satser vi butikken. Og det er hele butikken. Nu går vi efter den. Kæft, de ligger tæt deroppe. Det er sådan, jeg glemmer at trykke. My bad. Vi får lige bremset ned i tid her. Kom nu! Vi ligger så tæt. Russell og Hamilton igen er ved at lave nogle frække ting deroppe. Vi kommer ind i en DRS-zone her. Og nu skal den altså være der. Jeg har ikke mere overtake. Jeg går efter den. Det er godt nok aggressivt det her. Vi kommer ind på siden af både Alonso og Russell. Vi bremser ekstremt sent i svinget og går fuldstændig aggressiv på den. Vi bremser virkelig sent i svinget. Jeg synes faktisk ikke engang, du var svinsk. Vi kommer lige til at kysse lidt dæk, men ellers synes jeg bare, at det var en fræk inderside egentlig i svinget der. Vi kom... Altså, det er også... Jeg sagde det jo. Vi tog et sats. Oh my god, vi kommer til at corner cut lidt her. Giver placeringen tilbage. Men vi dummer os der. Den der nemlig vil jeg altså ikke give. Den der placering, den får du altså ikke tilbage, Russell. Albon... Snyder vi lidt på der, og han får sin placering tilbage. Ej, okay, vi ligger faktisk til at kunne lave et angreb på Albon her også. Det er rigtig frækt det her. Overtake indersiden. Albon kører fra os. Okay. Vi ligger nummer 9 nu. Hvorfor gør vi det der? Der må være nogen op foran, der mangler pit. Wow, jeg er lige ved at køre ind i ham der. Mister rigtig meget tid her, hvor vi har en sulten Russell lige bag ved os. Stadig masser af tid. Også meget tid at begå fejl i. Så rolig nu. Hvis vi kører det her hjem, så får vi point til holdet, og det er det vigtigste. Okay. Ja. Yes. Kommer ind i DRS-zone her. Eller hvad? Kom så. Fastest lap bliver sat af Verstappen. Vi ligger altså så tæt på Albon. Men vi har selvfølgelig også en Russell lige bag os der. Der går Albon i pit. Hvor er det vigtigt. Russell, han ligger der. Det var altså her, vi lavede en dobbeltoverhalning sidst. Vi har en 7. plads lige nu. Og jeg tror, det her det er vores rigtige placering. Jeg tror, alle har pittet nu. En 7. plads lige efter Hamilton. Det skal altså nok passe. Frække sager her. Det er et kæmpe resultat for Zero Rewinds. Vi kan få den her 7. plads her. Hvad sker der her? Hamilton bremser. Hvad?
så er det der. Hamilton, han bremser voldsomt op, efter at han har været ved at overhale, eller prøve på at overhale Latifi. Han bremser voldsomt op, og jeg bliver helt presset ud i en... Hvad er det, der sker her? Jeg får taget baghjulene! Jeg får taget baghjulene fuldstændig her! Jeg får en advarsel for en kollision! What the fuck? Oh my god! Og så skete det, der ikke måtte ske! Det måtte ikke ske jo! Jeg får 5 sekunder straf! Schumacher får 5 sekunder! Ocon får 5 sekunder straf! Der er fuld safety car på banen! Oh nej, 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 nej! Vi bliver nødt til at boxe her! Vi skal boxe her! Jeg tror ikke, jeg har nogen frontving, hvis jeg skal være ærlig. Vi får simpelthen pillet bagdækkene af i en sekvens, hvor jeg slet ikke kan være med længere. Jeg er slet ikke klar over, hvad det er, der sker. Der står, at vi skal catch safety car. Jeg skal bare boxe med det samme her. Og der røg pointene til holdet. Der røg pointene. Vi gjorde det så godt. Og jeg havde lige sagt, at der også var meget tid tilbage, hvor man kunne lave fejl. Og jeg prøvede at holde tungen i munden. Og jeg lod faktisk være med overhale. For at prøve at tage det sikre. Men det begyndte med Hamilton. Han lavede de der opbremsninger. Det var Hamilton, der startede med de opbremsninger, som bare chokerede os alle sammen. Jeg ved ikke, hvad det var for noget, det med Hamilton der. Det var pisse irriterende. Det var Hamiltons opbremsninger, der startede det. Helt skrald, og jeg har fået 5 sekunder straf her. Holder vi at tage straffen her? Ja, det gør vi. Og så skal der frontving og det hele på. Ja, og det er et større show. Magnussen, han er ude af løbet. Magnussen er helt ude af løbet. Magnussen, han er helt ude af løbet. Dead not finish, så vi kommer der i det mindste ikke sidst. Det fede det er, ved at vi tager det pitstop her nu, det er, at nu får vi lov til at køre op og fange safety car køen. Det vil sige, at vi kommer ikke til at være bagud som sådan. Det er et perfekt tidspunkt at gøre det på, faktisk. Vi kommer ikke til at være bagud nu. For nu må vi køre op og fange safety car køen. De kører lidt langsommere end jeg gør, fordi de kører bag safety caren. Så det kan være, at vi kan lave et par overhandlinger inden løbet altså slutter. Sindssygt det her. Altså, vi lå på hvad, en 7. plads. Og nu kommer vi til at ligge sidst. Skræmmende. Hvor ligger vores teammate? Ja, ham kan jeg ikke se. Jeg kan se, at Stroll ligger nummer 18, men vores teammate, han er ikke at se. Jeg ved, hvor højt han er kommet op. Stærkt af ham. Okay. Vi er altså på vej til at fange safety car køen her. Let's go. Må ikke, de er lige heroppe. Kører ikke så hurtigt. Vi giver den i hvert fald bare noget seriøst gas her på soft tires. Vi har fået slicks på her til sidst. Så vi kan køre rigtig hurtigt. Let's go. Jeg kan vide, om den der safety car kø, der er den egentlig... Kan den blive startet, inden jeg når op til den? Jeg ved slet ikke, hvordan... Jeg kender ikke helt safety car reglerne. Jeg giver den i hvert fald bare noget gas her. Go, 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 go. Okay, jeg har 4 sekunder op til safety car køen nu. Og jeg kan se dem. Jeg kan se dem. Okay. Hvor er det fedt, jeg også lige får soft tires på. Så kan jeg det mindste gøre et eller andet her. De hurtigste dæk, der er. Helt friske soft tires her. Så kan jeg måske gøre et eller andet. Ligger nummer 21. Det her er den samme placering, vi fik som sidste gang. Vi skal helt sikkert lige se det der uheld der. Det var vanvittigt. Hvad fanden der skete? Det var Hamilton, der begyndte at lave de der små hik, hvor han sådan lige bremsede op. Og jamen, det var helt skrald. For helvede, mand. Og nu kører vi fandme ned ved Albon igen. Altså, det er jo deja vu. Pisse os, mand. Freaking Albon, altså. God damn it. Okay. Så vi kører den her lap, og så går jeg ud fra safety caren skal ind igen. Og så må vi se, om vi kan... Vi kommer ikke op og får point uanset, men... Lige skal jeg prøve at se, om vi kan få et par placeringer. Ej, hvor er det ærgerligt. Jeg glæder mig så meget til at se det der crash igen i replay.
Jesus, man. Så mange involverede også. Okay, safety car pitter i den her lap her. Ja, så nu kører vi op imod pitten. Ja, så vi skal have grøn flag på banen lige om lidt. Safety car, den kommer, det her det er langsiden. Ikke sandt? Er det ikke nok langsiden det her? Jo. Så kommer jeg op i det skarpe sving, hvilket fører op til langsiden. Eller, hvilket fører op til målstregen. Og så pitter safety car. Og så skal vi prøve at se, om vi kan time det er sådan rimeligt, så vi ikke kommer for meget bagud her. Prepare to resume. Jeg giver gas her. Og så er vi i gang. Overtake. Så er vi i gang. Overtake. Der er vel DRS i spil med det samme, er der ikke det? Så jeg kan DRS lige her, eller hvad? Nej. Jeg skyder på Albon med det samme. Nej, jeg er ikke langt nok frem til, at jeg kan. Lidt fræk inderside her. Er det en ulovlig en, den der? Vi kommer godt nok lidt op over kurven. Er den lovlig, den der? Har det helt dårligt over, at Magnussen, han ikke længere er in the race. Vi ligger tæt her. Det er virkelig, altså det gør, at man kan få en masse placeringer. Jeg bliver angrebet bagfra Alonso. Jeg har kæmpet rigeligt med Alonso, mand. Jeg gider ikke mere Alonso. Kommer altså til corner cut lidt der, men vi får altså også lige taget et par placeringer. Vi har en Stroll foran os, som ikke har taget sin 5 sekunders punishment. Hvilket er lidt lækkert. Så er vi sådan set foran ham også. Okay. Jeg kan stadig ikke se min teammate. Hvor højt er han lige kommet op, mand? Og kommer til at køre på der, i stedet for at køre rundt om. Ja, ja, de her slicks her, de kommer altså til at erobre nogle placeringer. De her soft tires, vi har været inde og på. De kører hurtigt. Så er det Tsunoda, vi kigger efter her. Let's go. Langt ned til Stroll, her hvor vi har her lige over en lap tilbage. Og vi kører virkelig hurtigt her til allersidst med de her soft tires, helt nye soft tires. Men der er for mange placeringer op til at få point desværre. Hvor er det ærgerligt for Team Zero Rewinds. Men alt i alt måske stadigvæk en lille sejr. Det er selvfølgelig træls, vi mister vores gode placering. Men endnu en overhandling. Men min teammate, der kan jeg, nu kan jeg se min teammate. Han ligger 15, hvor er det mega flot. Han ligger lige der, han ligger lige over Latifi. Hvor er det bare mega flot er ham. Wow, okay. Det var skidt det der. Virkelig flot af min teammate, at han ligger nummer 15. Hold da op, de her soft tires, de er så hurtige. Bræh. Jeg er altså aggressiv her. Latifi, jeg har noget beef med dig. Det ved jeg ikke, om du er klar over, men det har jeg. Og jeg har også noget slipstrøm på dig. Han ligger sig bare helt ind der. Han vil ikke have, at jeg tager nogen inderside fra ham. Giver mening. Kom nu. Okay, here we go. Jeg synes faktisk, jeg tager den her chikane rigtig fint. Vi kommer ud med enorm hastighed med de her soft tires. Desværre kommer vi lige til at bounce lidt ind i banden der. Vi kører godt nok hurtigt her. Og det ligger ekstremt tæt her på den aller sidste lap i racet. Kan vi nå at tage Latifi også her? Jeg ved det snart ikke. Oh my sweet baby Jesus. Bremser. Og så... kom nu! Jeg kan ikke nå ham! Satans mand, jeg kan ikke nå Latifi. And there we have it. Oh. Altså, det er jo lidt en skuffelse. Vi stod jo til at få en 7. og 8. plads. For en 14. ville det også være flot. Det er absolut ikke sidste pladsen, men øv. Latifi bliver driver of the day. Really? Og det var en skuffelse. Vi kørte flot hele løbet. Vi var det meste af løbet. Vi var altså på vej her, hvor Leclerc går ud og tager sin første plads. Vi var simpelthen på vej til at score vores første point for vores hold. Og så går det bare fuldstændig galt. Og man skal have en 10. plads, ja, for at få et point. Dan Tickham, vores holdkammerat, han bliver nummer 12, efter at de her, de har modtalt deres penalties.
Vi blev nummer 14. Han var altså kun 2 placeringer fra at få et enkelt point. Det var flot. Men vi får altså 0 point. Nu skal vi simpelthen lige tjekke det replay der, for det var gagag. Jeg ved ikke, hvad fanden det var, der skete der. Det var jo helt gagag. Jeg ved ikke, hvad det er, der foregår. Hvad er vi oppe i lab 8 eller sådan noget? Der er det sket i hvert fald. Det er her. Hvad er det her for noget? Det var pitten. Så ligger jeg nummer 16, men så pitter de andre. Så kommer jeg op på en 7. plads her, lige nøjagtigt. Og lad os så lige se, hvad det er, der går galt her. Det skulle vel aldrig være lige her. Hamilton, han får sådan nogle... Det er ham, der ligger lige foran mig her. Det er Hamilton. Og han får sådan nogle hiccups. Sådan nogle... Jeg ved ikke, hvad for spasmer, han laver her. Men han laver sådan nogle vanvittige opbremsninger her. Der, han trækker ud for en overhældning. Og så bremser han bare lige pludselig. Det stykker mig for sindssygt ud. Så kommer jeg op her igen. Jeg bremser ned. Hamilton rykker ud der igen. Han leder efter en overhældning. Jeg kommer til at ligge horribelt her. Trækker ud. Og så er der så en her. Bum. Er det Bottas, der bare fuldstændig smadrer bagpartiet på mig? Magnussen, der torpederer ind i mig. Hvor er det sindssygt. Så Hamilton, han har de her små hiccups her, ikke også? Lad os prøve at se det fra Russells synspunkt. Så her begynder Hamilton at køre lidt sketchy foran. Det er mig, der kører lige foran. Jeg kører op til Hamilton der. Hamilton prøver at overhale igen her lige om lidt. Han kommer ud der, det lykkes ikke. Jeg kommer til at ligge lidt sketchy. Og så har vi Russell her. Han prøver at overhale mig her. Så er der fri. Bum. Og så bliver jeg prikket. Wow. Og det er her, det sker. Jeg bliver lige prikket til Russell der. Og hvis vi så går tilbage til Magnussen her. Han siger, han kan ingenting se. Jo, der er gul flag. Der er gul flag der. Der er gul flag, og Magnussen, han pløjer bare fremad. Oh, Jesus, man. Crazy stuff. Det her, det er altså rimelig crazy stuff. Prøv lige overvej der. Bang! Det er fandme sindssygt, det her. Det er sindssygt. Vi skal prøve at se, om vi kan tage sådan et free view eller noget her. Hvordan fanden er det, man tager det der Nå. Whatever. Det var et sindssygt crash det der med os og Magnussen. Jeg håber, jeg liker videoen og ser frem til det næste Grand Prix.